Else fight in order to go, via Guds erkendelse. Jeg håber, at det, at vi bruger kirkerummet så meget, gør, at konfirmanderne får fundet ud af, at det her det er et sted, de også har hjemme. Det her det er et sted, de kan komme, at tærskelen den er lav, så der ikke er forventes et eller andet bestemt af dem, når de kommer herind, men at de kan komme som dem, de er, og bliver modtaget som dem, de er. At de kan komme herind og finde ro, også når de nu er færdige med konfirmandundervisningen. Og også at de lærer os at kende som deres præster, at vi er nogen, de kan henvende sig til, uanset hvad det nu er, der rører sig i deres liv, og at de bliver trygge ved det. Jeg har et yndlingssted her i kirken, og det er prædikestolen, for jeg synes, den er meget smuk og bliver pæn og sådan noget. Det mest interessante sted ved kirken, det er allesavn. Fordi hvis du har mistet nogen i familien, så er det der, det sidste felt er. Det bedste ved konfirmationsforberedelsen er nok, at man sådan samles, og sådan, du ved, så kan man sige, tænke på, at man savner og sådan noget. Det synes jeg, det kan jeg godt lide ved det. Det bedste ved at gå til konfirmationsforberedelse, jeg synes, det er det sammenhold, der. Det værste ved konfirmationsforberedelse, det ved jeg faktisk ikke helt rigtigt. Jeg synes ikke, der er noget, der er dårligt ved det. Det at have konfirmandundervisningen, og hvad det betyder for mig, det er jo, at vi får kontakt med stort set alle, i hvert fald langt den overvejende del af alle i 7. klasse, i den by, vi bor i, eller den by, det handler om. Og det betyder jo, at hvis kristendommen er relevant for mennesker overhovedet, så skal den også være det for mennesker, som er på vej ind i et voksenliv. Og det viser sig jo også gang på gang, at konfirmanderne kommer som nogen, der ikke ved, hvad de skal bruge det til, men de går herfra som nogen, der har fået noget at tænke over, og ved, at der er et eller andet med ham Gud. Jeg synes, det er fantastisk at have konfirmander, fordi de er enormt umiddelbare, og de har ikke altid lige noget filter på. Grunden til, at jeg egentlig valgte at læse teologi og blive præst, det er fordi, at jeg selv gik til konfirmationsforberedelse en gang for mange år siden, og var FDF'er samtidig, og det var bare sådan nogle fantastiske andagter, vi havde, og gudstjenester og sådan noget. Så tænkte jeg, der var et eller andet, der haltede et sted der. Så tænkte jeg skal være præst, nu skal jeg revolutionere folkekirken, nu skal jeg gøre det spændende det hele, og gøre sådan, at alle konfirmander, de bare synes, det er fantastisk at gå til konfirmandforberedelse. Så nu er jeg så spændt på, hvor mange af mine konfirmander, der vælger at blive præster, fordi de synes, det er så forfærdeligt kedeligt at gå til forberedelse hos mig. Men jeg synes, det er fantastisk at have konfirmander, fordi det giver enormt meget mening i sådan et almindeligt arbejdsliv at skulle have de her unge, som er søgende og som er modtagelige og som bare giver igen.